Vi är hela tiden på väg. Att jag jobbar med något som faktiskt behövs. Kun saa jonkun asian ratkaistua ja asiakkaat on tyytyväisiä. At IF vil gøre en forskel for andre mennesker. Allervigtigste for mig, når jeg kommer på arbejde, det er, at der er en god stemning, at man er glad, når man kommer på arbejde. Vi hjælper hinanden. Selvfølgelig skal vi også lykkes som individer, men vi lykkes sammen er det vigtigste. Jeg ser helt klart, at man har brug for de menneskelige egenskaber. Jeg skal ligesom være med til at løfte dem, og de skal være med til at løfte opgaven. Lederstilling skal ikke være noget, du tager på. Det skal bare være den person, du er, og have et godt fællesskab. Og det at have en god leder, som motiverer dig, som får dig til at strække dig lidt længere, og som ser dig, det betyder al verden. Og jeg synes, det er så spændende. Det med forsikring og den utviklingen, som kommer til at ske fremover, kommer til at være helt anderledes end hvad vi har set hittil. Og det at få team til at jobbe sammen på, hvordan fungerer, ting flyter, det er virkelig motiverende. For da bliver ting så gøy. Man vil jo have det gøy. Du får direkte et ansvar, når du börjar jobbe her. Det finns väldigt mange muligheder. Förstå verkligheten bakom siffrorna. Hur kunderna pratar och vad de tänker på och vad de behöver. Det är inte alltid jag svaren, utan måste ta hjälp. Och i den processen så utvecklas man ju väldigt mycket. Siis tykkään tosi paljon työstäni. Päivät on aina erilaisia. Saa haastaa itsensä ja käyttää omia vahvuuksia. Parasta on ne työn tuomat haasteet ja sitten kun saa haasteen ratkaistua ja asiakkaat on tyytyväisiä. Me keskitytään asiakkaiden tarpeisiin ja pyritään huolehtimaan asiakkaista. Me ollaan aina asiakkaiden puolella. Gør mig rigtig stolt, at det selvfølgelig er Nordens største forsikringsselskab. Det gør mig også rigtig stolt, at vi gør alt for, hvad vi kan for at hjælpe vores kunder. Vi trækker os ganske langt for at gøre det personligt. Vi har kunden i fokus med alt, hvad vi laver. Työryhmä ja työkaverit on tietysti tässä työssä kaikista tärkeimmät. Det är fantastiskt att ha kollegor som man också är vän med. Jamen, det allerbedste ved jobbet er det sociale. Kollegerne betyder alt. Det er ligesom dem, der er med til, at vi lykkes. Tämä on pohjoismainen yhtiö, voi tehdä töitä myös ulkomailla. Vill man utvecklas mycket så finns det möjlighet att få stora mandat tidigt i karriären. Det har alltid följt mig gott i varetatt här. Det att vara med på en sån resa inför ett så stort sällskap och ett sällskap som tör att satsa, det gör mig stolt. Hvis du ligesom vil det her, og du er engageret i dit job, og du er motiveret, og du gerne vil gøre en forskel, jamen så er der en rigtig stor karriere foran dig i IF. Jeg ser mig ikke selv arbejde nogen andre steder.